Undskyld for fanden før YouTube. Men se, her kigger vi lidt på bagsiden af den. En lang drage. Så kigger lidt på, hvad der står der. Den kan køre til en Windows XP, en Vista og en Windows XP 7 og 8. Ellers kan den ikke køre til andre. Og så er det en mus, som så før. Så tager vi lige længere væk. Så får vi ud. Stiller den lige der. Ups. Sådan der. Så er vi lige sådan her. Det her skal nok blive nogle gode videoer. Så ser vi lidt på manualen. Det behøver vi ikke kigge på nu. Så tager vi musen. Oh my god, hvor er den fed. Derovre. Skal vi lige kigge på alle knapperne. Her har vi knap nummer 1, knap nummer 2, knap nummer 3, knap nummer 4, knap nummer 5, knap nummer 6 og knap nummer 7. Tyt. Kan I høre det? Nå. Så pakker vi den ud her. Stikket. Det var så alt for mit. Kig lidt nærmere. Det er sådan noget. Det skal ligne bronze. Det fedt, hvad kan man sige, form. En fed form. Det var så det, jeg ville sige om. Det er så det. Lidt om en unboxing af min nye gamermus. Glæder mig til at lave nogle flere videoer. Hej YouTube.